Jeg hedder Jon, jeg er 29 år, og jeg har bygget Yuka Taco. Formatet food truck, det er en fucking genial måde at introducere gademad på. Det er jo ikke en restaurant, hvor du kan vælge 20 forskellige ting. Du kan måske få 2 eller 3 forskellige elementer i det her køkken, men så ved man også bare, at det er som regel virkelig godt. Og det er det, jeg synes, der er charmen ved at lave en food truck frem for at lave en restaurant. Jeg har cochinita pibil, som er Yucatans signaturret, men som også lidt er blevet min signaturret, fordi al maden er fra Yucatan-halvøen. Okay, lækkert. Det var sådan en backpackertur for 3 år siden, hvor jeg smagte cochinita pibil for første gang, og jeg tænkte, hvis jeg kan spise det der hver dag, så bliver jeg en glad mand. Og så er det bare en sjov historie, hvor den måde, man sådan laver retten på. Man tager en hel pattegris, og det skal være en hundgris, det skal være en sol, for ellers så smager det ikke ordentligt. Så marinerer man den i chote og bitter appelsin, pakker den ind i bananbladet, graver et hul i jorden, tænder et bål, eller bålet brænder ned til gløderne, lægger sten på, så det bliver varme. Grisen på, dækker det til. Næste morgen så graver man hullet op, og så er der mad. Så det er mexicansk morgenmad. Jeg serverer sådan hele dagen. Det er en gammel Volkswagen LT'er, som jeg har købt hos en bondemand på Vestjylland. Den har stået i 3 år, og den lignede. Ja, der var en grund til, at jeg fik den ret billigt, tror jeg. Kørte jeg den til Odense. På vej til Odense, lige ude i Valby, inden at jeg drejer på motorvejen, der knækker speederen af. Og så har det faktisk bare været sådan hele vejen, indtil den kører nu. Det er også bare så vanvittigt. Altså folk, de kommer hertil for at spise mad. Jeg har jo ikke kok eller noget. Jeg er bare sådan passioneret omkring det her, og jeg har aldrig nogensinde. Det er så ydmygende en oplevelse hver eneste gang, der kommer en op i klappen og vil have noget mad. Fordi jeg tænkte bare, at jeg var sådan en knæk fra Odense, der lige vil prøve et eller andet mad. Ja, selvfølgelig er det.